Man kan nu oprette årsplaner i min uddannelse. Når du er på din forside, vælger du skoleåret 15-16. Du kan nu klikke på Opret årsplan i øverste højre hjørne, og her vælger du fag, i det her tilfælde dansk med nye fælles mål, klassetrin, det kunne være 8. klasse, og et holdnavn, som hjælper dig med at huske, hvor den lige hører til. I det her tilfælde skriver jeg 8. B. Jeg kunne også vælge en skabelon, som jeg allerede var i gang med i det her skoleår, 15-16, eller hvis jeg havde en årsplan liggende fra tidligere skoleår, altså 14-15. Når jeg har gjort mit valg, klikker jeg på opret, og nu er vi ved kalenderen, som vi kender den, og jeg klikker på opret forløb. Jeg kan søge på andres forløb og bruge dem som skabelon. Jeg kan også gå ind og klikke et nyt forløb, og så er vi inde, hvor vi kender det, og jeg kan nu begynde at skrive læringsmål osv. Hvis jeg går tilbage til forsiden og igen vælger skoleåret 15-16, så kan jeg se alle de årsplaner, jeg er ved at oprette, og jeg kan gå ind i dem og redigere videre, som jeg har lyst til. Når vi kommer hen til starten af august, inden at vores elever er tilbage i skole, ja, så vil de nye klasser være rullet ind i min uddannelse. Og til den tid vil det være sådan, at hvis man for eksempel går ind i dansk for 7. B, så vil der stå, at der skal tilknyttes en årsplan. Og når man klikker på tilknytte en årsplan, så vil man få muligheden for at gå ind og vælge de årsplaner, man har lavet for skoleåret 15 og 16. Det er det, jeg lige har vist. Eller man vil også kunne vælge årsplaner fra skoleåret, vi lige har været i, hvis man har noget liggende derfra. Når man har gjort sit valg, klikker man på tilknyt, og så skulle man meget gerne være i gang. Rigtig god fornøjelse med det.